Ej, Ludvig, er du okay, Ludvig? Ja, det er gode. Nå, det var med gode. Ja, de nøjes er slet ikke gode, ikke? Skål! Skål, det er godt. Nicole! Hvad laver du? Du kaster papir efter nogen. Hvem er det så? Det er Anna! Din pølse. Hvad? Jeg gjorde ikke noget. Hvad spiller I? Så det sidste plastik. Hej Johan. Nej. Hej Jesper. Der har vi Mads. Mig. Der har vi skåret med et hul i hovedet der. Okay. Anna, din bums. Anna, din bums. Hvad siger du for mig? Hey, Marco efter Gabriel. Og der er også kaffe over, hvad siger vi der? Okay. Er du okay, Ludvig? Så er der linealkamp her. Gabriel han tager gummiet. Og Marco han har den med træet. Okay, Gabriel og Marco står og svinger med deres lille tissemand. Det var Mathias, der holdt rundt. Ja. Han løber. Og så ser vi Gabriel der. Oj, nej. Så kommer August og Ludvig ind på banen lige pludselig, og Erik. Jeg er kameramand! Hvad kommer? Fuck me. Ej, nu kommer der er kamp inde i klassen. Lad os se, hvad der sker. Og Marco banker lidt i bordet. Nu har han to. Kom nu, Gabriel! Nu ringer klokken, og nu skal vi til time. Nej, ikke efter kameramand! Nej! Løb! Det er godt det der. Hvad skal vi have nu? Vi skal have onsdag. Nej. Nej, vi skal have engelsk. Nej, vi skal have teknik. Hallo piger, I har billedkunst. Klokken har ringet. Kameramanden skal lige ud. Jeg skal lige filme, det. Sådan. I wanna say push it, I wanna say move it. Hvad så er din gangster? Vent, stop 2 sekunder. Au, ikke mig. Nej, ikke mig. Ej, lad lige være, tag sammen. Det kan... ja, jeg er færdig.
Og der ser på et ship. Nej, jeg skal nok holde kæft. Jeg er rigtig kold. Han bliver stukket ned. Lad os se, hvad der sker. Der har vi Gabriel, vinderen af hele matchen. Det er smukke Gabriel, vi ser deroppe på billedet. Og Marco er ikke færdig nu. Så er der flot kamp. Nej!